Velkommen til et nyt afsnit om erstatningsret, og vi skal jo til at se på, hvad der sker, når vi sætter forsikring i forbindelse med erstatning. Og hvor vi jo har snakket om, at de basale erstatningsbetingelser, som vi har snakket om, plus historien om egen skyld og accept af risiko, at det er nogle elementer, som vi skal se på hver gang, vi taler om erstatning, og de ikke rigtig er beskrevet i lovgivning, i den skrevne lov, det er baseret på praksis og retsgrundsætninger, så kommer vi nu ind i noget, som er nedfældet i lov. Og loven, vi skal ind i, det er det, der hedder erstatningsansvarsloven, og vi skal ind og se i kapitel 2 i erstatningsansvarsloven, som handler om erstatningsansvar for skade, der er dækket af forsikring, og det er paragraf 19. Og det er en, på grund af konsekvensen, en meget vigtig paragraf i dansk lovgivning, fordi at det hedder her i paragraf 19 stykke 1, at i det omfang en skade er dækket af en tingsforsikring eller en driftstabsforsikring, er der ikke erstatningsansvar. Punktum. Og det er jo en temmelig alvorlig konsekvens, altså hvis skaden er dækket af en tingsforsikring, altså det er en tingsskade i modsætning til en personskade, eller en driftstabsforsikring. Og en driftstabsforsikring, ja, det er, hvis for eksempel man har en maskine på en fabrik, og den så lider en tingsskade, denne maskine, og dermed ikke kan producere, ja, så lider man jo driftstab, og det kan man altså også forsikre sig imod, og det er altså så også omfattet af denne her ansvarsfrihed, eller den omstændighed af ansvaret, altså igen forsvinder, når der er en forsikringsdækning. Men udgangspunktet her, som det allerede fremgår af stykke 1 her, det er, at det drejer sig altså kun om tingsskade, ikke om personskade. Så i alle situationer, hvor vi taler om personskade, så uanset hvad der er forsikring, så er udgangspunktet altså her, at erstatningsansvaret det forbliver aktivt. Men også her i forhold til paragraf 19 stykke 1, er der en række meget væsentlige undtagelser, som i nogen grad fjerner os fra det her element. Hvis vi forestiller os en stor mængde, som vi kan sige, at det er alle erstatningssituationer, så kan vi sige, at en delmængde af dem, det er så personskader, og for dem bliver ansvaret altså stående, og så er der så alt det resten tilbage, tingsskade, hvor ansvaret så altså forsvinder. Men som vi skal se, så skal vi skære yderligere nogle bidder ud af hele kagen her, før vi kommer tilbage til, eller vi kommer frem til der, hvor ansvaret faktisk forsvinder. Og de her undtagelser, kan vi kalde dem, de starter allerede her i stykke 2. Der står nemlig, at stykke 1 gælder ikke, hvis den erstatningsansvarlige har forvoldt skaden forsætligt eller ved grov uagtsomhed. Så nu skal vi tilbage og se på vores culpa-skala. Og hvis det er hændeligt, det der er sket, så er han jo ikke erstatningsansvarlig in the first place. Men har han handlet kulpøst eller forsætligt, ja, så er det jo, at betingelserne er opfyldt, og han bliver erstatningsansvarlig. Men det, der nu står her jo i forhold til forsikringsdækning, ja, der står så, at hvis han har handlet groft uagtsomt eller forsætligt, ja, så forsvinder hans erstatningsansvar ikke alligevel. Og det betyder altså kun, at hvis han har handlet det, vi kalder simpel uagtsomt, det er her, at vi ser sondring imellem den simple uagtsomhed og den grove uagtsomhed, at det her den bliver relevant i forbindelse med forsikring. Så det, der bliver tilbage, hvor ansvaret forsvinder, det er altså de skader, han har forvoldt ved simpel uagtsomhed. Så er der en anden undtagelse her også i stykke 2, nummer 2. Hvis skaden er forvoldt ved udøvelse af offentlig eller erhvervsmæssig virksomhed, eller virksomhed, der kan ligestilles hermed. Så hvis den skadevoldende har på en eller anden måde, hvis han handler i professionelt sammenhæng, hvis han er en håndværker, der forvolder en skade på den bygning, han arbejder på, og det er altså en tingsskade, og han har kun handlet simpelt uagtsomt, så skulle efter det, vi har hørt hidtil, så skulle han jo så gå fri af ansvar. Det gør han altså ikke alligevel, fordi at han handler i forbindelse med udøvelse af sit erhverv, i forbindelse med erhvervsvirksomhed. Det har jo allerede indskærpet hele situationen noget. Så kommer der et stykke 3 her, som jeg lige vil tage med. Det er ikke fordi, at vi skal så langt ind i det nu. Det kommer vi tilbage til lidt senere, når vi skal se på et af de særlige emner i erstatningen, nemlig arbejdsgiverens ansvar for de skader, hans ansatte forvolder under arbejdet.
Der står nemlig her i paragraf 19 stykke 3, at har en arbejdstager, altså en, der er ansat, og han får voldt en skade, der er dækket af en tingsforsikring eller en driftstabsforsikring, eller af arbejdsgiverens ansvarsforsikring, så ifalder arbejdstageren ikke erstatningsansvar, med mindre at skaden er forvoldt, forsætlig eller ved grov uagtsomhed. Så det har vi lige i baghovedet, vi går ikke længere ind i det nu, det relaterer vi tilbage lidt senere, når vi skal se på arbejdsgiverens ansvar. Her står der altså, at en arbejdstagers ansvar forsvinder i de her situationer. Så kommer der paragraf 20, som sidestiller det, man kalder selvforsikring med en faktisk forsikring, så det behøver vi heller ikke gå ind i her. Og så kommer vi til paragraf 21, som fortsætter med undtagelser i forhold til paragraf 19. Og der står her, at i paragraf 21, der står, at paragraf 19 og 20 også, at de gælder ikke for erstatningsansvar, der er omhandlet i færdselslovens regler om ansvar for motordrevne køretøjer, luftfartsloven og søloven. Og hvis vi nu går tilbage og ser på, at vi havde hele mængden af tilfælde med erstatningsansvar, så det, der røg ud først og fremmest, det var altså personskaderne, der bliver ansvaret stående. Dernæst var det, hvis det var forvoldt forsætligt eller groft uagtsomt, så bliver skadevolderen også fortsat ansvarlig. Og hvis det var forvoldt ved erhvervsvirksomhed, så er han også fortsat ansvarlig. Og nu hernede i paragraf 21, hvis det er i forbindelse med færdselsloven, luftfartsloven og søloven, det er jo selvfølgelig især færdselsloven, der er relevant her i de fleste tilfælde, så bliver ansvaret også stående. Og det betyder jo i mange af de her tilfælde, der er jo altså en forsikring. Og konsekvensen er altså, at forsikringen så udbetaler forsikringssummen til den skadelidte, afhængig af, hvordan situationen så er i forhold til de her paragraffer, der vil forsikringsselskabet så bagefter gøre regres imod skadevolderen, altså kræve pengene fra ham. Men kun hvor han altså fortsat er erstatningsansvarlig. Og det, der står tilbage som det område, hvor ansvaret forsvinder, det er altså de tilfælde, hvor en privatperson forvolder en tingsskade ved simpel uagtsomhed. Hvis man ligesom kan sammenfatte det hele under et. Han er altså en privatperson, han handler ikke i erhvervssammenhæng, og han har kun handlet simpelt uagtsomt, og det er kun, hvis det er en tingsskade, han forvolder, og der skal selvfølgelig være en forsikring, der dækker det. I de tilfælde, der går han fri for ansvar. Så det var de her paragraffer her, paragraf 19 og 20 og 21, og paragraf 22 forklarer så det her med regressen, som er sådan set ret selvindlysende. Nu skal vi så se på den almindelige lempelsesregel. Så kommer nu her paragraf 23 om arbejdsgiverens erstatningsansvar, og så paragraf 24, som er en almindelig lempelsesregel vedrørende erstatningsansvar. Man skal passe på ikke at overdrive betydningen af paragraf 24. Det er sådan, at der står her i 24, at erstatningsansvaret det kan nedsættes eller bortfalde, når ansvaret vil virke urimeligt tyngende på den erstatningsansvarlige, eller når ganske særlige omstændigheder i øvrigt gør det rimeligt. Så det er altså en usædvanlig situation, og det skal være en situation, hvor den erstatningsansvarlige ikke har nogen mulighed for at betale erstatningen i nogen forudsigelig fremtid, og det skal altså være i det hele taget under ganske særlige omstændigheder, som det understreges. Paragrafen fortsætter her med at forklare lidt mere om, hvad det handler om. Der står, at ved afgørelsen, der skal der tages hensyn til skadens størrelse, altså hvor alvorlig og stor er skaden, tabet, ansvarets beskaffenhed. Og ansvarets beskaffenhed, det betyder i den her sammenhæng, hvor kulpøst har skadevolderen handlet, hvor er vi på skalaen på vej fra den simple virksomhed op i den grove, og det er klart, jo længere vi kommer op i den grove virksomhed, jo mindre er chancen for, at ansvaret kan lempes efter paragraf 24 her. Der skal også tages i betragtning skadevolderens forhold og skadelidtes interesse, samt foreliggende forsikringer og endelig omstændighederne i øvrigt. Så der er mange ting, der kan komme ind i spillet her. Skadelidtes interesse, det handler om, at vi skadelidte af anden vej får en eller anden form for godtgørelse. For han for eksempel nu, som følger det her, en ydelse fra det offentlige, måske en førtidspension eller andet,
jamen så er der måske i nogen grad taget vare på hans behov, og hans behov for erstatning, kan man så sige, er ikke så stort. Så det er sådan nogle betragtninger, der kan komme ind her. Jeg vil ikke gå meget i dybde med det. Hvis man ser domstolspraksis på det her, så er det svært at sådan drage nogle helt klare linjer. Men i høj grad drejer det sig om skadevolders mulighed for overhovedet nogensinde at betale erstatningen. Så det er paragraf 24, og nu går vi så tilbage, det er sådan lidt om en rækkefølge, tilbage til paragraf 23. Paragraf 23 handler om arbejdstagerens erstatningsansvar. Og den hænger sammen med en lov, som vi har i dansk lovgivning, i den gamle danske lov, danske lovs 3. 19. 2. Og det er jo sådan, at vi har denne gamle danske lov, og ja, det diskuteres stadig dens ophav, men mange af bestemmelserne stammer helt tilbage fra vikingetiden, de gamle landskabslove. Og i den gamle danske lov her, der står, at sådan på gammeldansk, at indgiver en husbund sin tjener eller anden fuldmagt til på sine vegne og udrette noget, der bør han selv svare, hvad derude i forsis. Så det betyder altså, at i den gamle danske lov er der et arbejdsgiveransvar, forstået på den måde, at man kan jo diskutere, om det er et egentligt ansvar. Det er i hvert fald sådan, at han hæfter. Det vil sige, at hvis hans tjener eller anden, som gør noget på hans vegne, hans fuldmægtig, de forvolder skade på tredje mand, så er det arbejdsgiveren, han kommer til at hæfte for at betale denne erstatning til skadelidte. Arbejdstageren, tjeneren, fuldmægtigen, han er også erstatningsansvarlig. Det skal vi ikke glemme. De er begge to erstatningsansvarlige. Men det er klart, at i mange situationer, så vil man sige, at det er meget naturligt, at det er arbejdsgiveren, der også hæfter her. Den anden handler jo på hans vegne, i hans interesse. Så det er jo ikke helt unaturligt, at det er ham, der kommer til at hæfte her. Og i mange situationer kan man måske også regne med, at arbejdsgiveren han er bedre i stand til at udrede en erstatning end hans arbejdstager. Så det er sådan set basis for reglen, er altså udgangspunktet er, at arbejdsgiveren han er ansvarlig eller hæfter for de skader, som hans ansatte forvolder i tjenesten. I den forbindelse er der selvfølgelig en lang række overvejelser, især i forbindelse med det moderne arbejdsmarked om, hvem er arbejdsgiver og hvem er arbejdstager. Reglen her, eller det her ansvar for arbejdsgiveren, gælder selvfølgelig kun, hvis han er, arbejdsgiver. Og hvornår er man arbejdsgiver? I det moderne arbejdsmarked, hvor vi har alle mulige konsulenter, projektansættelser og så videre, der kan det nogle gange være svært at blive helt klar over, hvorvidt der eksisterer et sådan forhold, et husbund-tjener-forhold, som det hedder i den gamle danske lov, eller et ansættelsesforhold i den forstand, der kan man sige retfærdiggør arbejdsgiverens hæftelse og ansvar. Og det er en lang diskussion i sig selv. Basalt kan man sige, at hvis det er sådan, at arbejdsgiveren har en instruktionsbeføjelse, han har altså en mulighed for at instruere arbejdstageren om, hvordan han skal udføre opgaven, og han har også en mulighed for at føre tilsyn, opsyn, altså at kontrollere, at det nu også går til på den rigtige måde. Hvis de betingelser er opfyldt, så vil der som regel være tale om et sådan forhold her, selvom det måske bare er en, som man har hyret ind til at lave arbejdet. Er man ikke ansat, så snakker vi om, at man er selvstændigt virkende tredjemand. Så stopper ansvaret hos ham, der... Spørgsmålet er ligesom ham, der har forvoldt skaden. Er han ansat, eller er han en selvstændigt virkende agent? Og det kan man altså i nogen grad afgøre ved at se på, hvordan er forholdet mellem ham og så ham, der ellers skulle være arbejdsgiver. Fører arbejdsgiveren tilsyn? Giver han instruktioner osv.? Så det er nogle af de væsentlige elementer i den her vurdering, men det er ikke noget, vi skal gå helt ind i detaljen med. Vi går ud fra i den her situation, at arbejdsgiveren han er ansvarlig. Der er altså et sådant arbejdsgiver-tager-forhold, at arbejdsgiveren han hæfter efter danske lovs 3. 19. 2., som det hedder. Og selvfølgelig så hæfter så også arbejdstageren. Som det står i slutningen af 3. 19. 2., der står, at husbunden han skal svare, hvad derude i forsis. Det betyder, at han skal
erstatte, hvad der bliver ødelagt ved det. Forcis, det er, at noget det går tabt. Og så står der til sidst i bestemmelsen, og at Hanem igen søger sin genopretning. Og det betyder jo, at han skal søge regres, og så i bagefter kan få pengene igen af arbejdstageren. Og det svarer jo til, som I kender det fra gamle dage, at hvis den ansatte havde lavet en eller anden skade, så sagde arbejdsgiveren, jamen det bliver trukket i lønnen. Men sådan er det altså ikke rigtig mere, og forholdet omkring, hvordan ansvaret nu fordeles, eller i hvilken grad arbejdsgiveren kan få pengene igen, eller kan kræve dem igen af arbejdstageren, eller den omvendte situation, arbejdstageren har betalt til skadelidte, som sagt hæfter han også, og i hvilken grad kan han så få pengene tilbage fra arbejdsgiveren. Det bliver reguleret her i paragraf 23 i erstatningsansvarsloven, som er kører igennem forskellige led, der dækker de her forskellige mulige scenarier. Den første situation, det er den, der er beskrevet i stykke 1, og der står her, at erstatning som en arbejdsgiver har måttet udrede, som følge af en arbejdstagers uforsvarlige adfærd, kan kun kræves betalt af denne, altså arbejdstageren, i det omfang, det findes rimeligt under hensyn til den udviste skyld, igen, arbejdstagerens stilling og omstændighederne i øvrigt. Kun altså under hensyn til de her ting, kan arbejdsgiveren kræve pengene tilbage fra arbejdstageren. Den udviste skyld, det er igen graden af culpa, kan vi sige, hvor uagtsomt har arbejdstageren handlet. Er det simpelt uagtsomt, så er det ikke særlig sandsynligt, at han kommer til at betale noget. Men nærmer vi os den grove, eller er vi oppe i den grove uagtsomhed, så kan han eventuelt komme til at betale noget, eller det hele tilbage til arbejdsgiveren. Så den udviste skyld, arbejdstagerens stilling. Arbejdstagerens stilling, det handler om arbejdstagerens, hvad skal man sige, autonomi, selvbestemmelse i forbindelse med arbejdets udførelse. Hvis arbejdstageren han selv har et stort ord, skulle have sagt, han tilrettelægger selv og bestemmer, hvordan han vil løse opgaverne, så bliver han også nemmere ansvarlig, kan man sige. Så kommer han altså nemmere til at skulle betale en eventuel erstatning i den sidste ende. Udfører han derimod bare ordre, som han har fået af arbejdsgiveren, han har fået at vide, at der står ved transportbåndet, og alt, der kommer ud, det skal han slå med en hammer, så kommer der en mingvase, den får en med hammeren. Det skulle han måske ikke have gjort, men han har sådan set bare gjort, hvad han har fået besked på, og ja, så kan man selvfølgelig ikke bebrejde ham det. Så altså, hvor ansvarlig er arbejdstageren selv i, hvordan han løser opgaven? Og endelig, som der står omstændighederne i øvrigt, og der kan alle mulige forhold komme ind her, altså hans mulighed for igen at betale erstatningen og så videre, så videre. Og det er jo i relation til det her, vi skal huske tilbage på det, vi snakkede om indledningsvis i forbindelse med paragraf 19, stykke 3, at er der en forsikring, som dækker det, så går arbejdstageren fri af ansvar, med mindre at han har forvoldt det forsætligt eller ved grov uagtsomhed. Så et eller andet sted, så risikerer vi jo at lande det samme sted. Har han handlet groft uagtsomt, så forsvinder hans ansvar ikke efter paragraf 19, og han kommer også til at betale pengene tilbage til en arbejdsgiver, der har, om man så må sige, betalt på hans vegne. Så det er paragraf 23 stykke 1, altså arbejdsgiveren har betalt og søger nu regres hos arbejdstageren, og kan kun få det i den udstrækning, som de her betingelser gør det rimeligt. I stykke 2, første punktum, der er situationen den, at som der står her, at arbejdstagerens erstatningssvar ansvar over for skadelidte kan nedsættes eller bortfaldes, hvis det findes rimeligt under hensyn til de stykke 1 nævnte omstændigheder og til skadelidtes interesse. Så det er altså situationen her, der retter skadelidte kravet direkte mod arbejdstageren, så altså den skadevolderen. Og ja, det kan der jo være forskellige grunde til, at han gør. Det kan jo være, at arbejdsgiveren ikke findes mere. Det kan være, at arbejdsgiverfirmaet er gået konkurs eller har lukket i mellemtiden, og skadelidte retter nu kravet imod arbejdstageren her. Konsekvensen er altså, hvis vi ligesom skal tage det her, det er selvfølgelig ikke helt det samme, men der kan altså hans erstatningsansvar over for skadelidte blive nedsat efter de samme kriterier, som gjorde, at han ikke skulle eller skulle betale erstatning tilbage til en arbejdsgiver, der har betalt det efter stykke 1. Hvis det findes rimeligt under hensyn til de stykke 1 nævnte omstændigheder, altså igen
graden af skyld, arbejdstagerens stilling, omstændighederne i øvrigt, og her kommer så oveni skadelidtes interesse. Altså har skadelidte i virkeligheden, modtager han måske en erstatning andre steder fra, eller hvad er i virkeligheden hans behov for at få den her erstatning. Man kunne sige, at i den udstrækning arbejdstageren ikke skal betale pengene tilbage til arbejdsgiveren i stykke 1, der skal han så heller ikke overhovedet betale erstatning, hvis kravet bliver rettet direkte mod ham fra skadevolder. Selvfølgelig er det ikke helt synonym, det er ikke helt parallelt, fordi her kommer skadelidtes interesse også ind osv., men i princippet kan man sige, at vi lander nogenlunde det samme sted. I andet punktum, der står der så, altså paragraf 23, stykke 2, andet punktum, der er situationen den, at her har arbejdstageren betalt erstatning til skadelidte, og nu vil han have nogle af pengene tilbage, eller alle pengene tilbage, fra arbejdsgiveren. Og meget naturligt, fordi her ender vi også det samme sted, der står der, at erstatning, som arbejdstageren har måttet udrede, han har altså betalt, kan denne kræve betalt af arbejdsgiveren i det omfang, ansvaret endeligt skal påhvile arbejdsgiveren efter stykke 1. Så man kan sige, har arbejdsgiveren efter stykke 1 betalt en erstatning på 1000 kroner og kan så kræve 200 kroner tilbage af arbejdstageren, ja, så kan vi sige her efter stykke 2, andet punktum, at har arbejdstageren betalt 1000 kroner, så kan han altså kræve 800 kroner tilbage af arbejdsgiveren. Det er selvfølgelig ikke helt sikkert, at det helt vil lande på den måde. Men i teorien så skulle de her regler altså stille arbejdstageren på samme måde. Stykke 3 er sådan set en naturlig konsekvens. Der står her, at hvis arbejdstageren har forvoldt skade, ikke på en tredje mand, men på arbejdsgiveren selv, så på arbejdsgiverens ejendom, så bliver hans erstatning udregnet efter igen de samme principper som i stykke 1. Så det der med, som jeg sagde i starten, at man sagde, at det bliver trukket i lønnen, det er altså kun rigtigt for så vidt, at han opfylder betingelserne i stykke 1 til at skulle betale tilbage, altså må henvise til den udviste skyld og omstændighederne i øvrigt og arbejdet eller hans stilling. I den situation, så Beatricen har tabt en stak tallerkener, der tilhører hendes arbejdsgiver, så skal hun altså kun betale erstatning, kun få trukket i lønnen i den udstrækning, hun har handlet groft uagtsomt osv. efter de principper, vi har snakket om. Tilsvarende, hvis hun har været ude som lejetjener og har tabt en kundes tallerken, så hæfter altså arbejdsgiveren over for kunden og kan kræve pengene tilbage fra hende efter de samme principper. Det er altså situationen efter paragraf 23 om arbejdstagerens ansvar. Udgangspunktet er altså, at arbejdstageren er ansvarlig overfor skadelidte, men efter danske lov 3.19, så hæfter arbejdsgiveren altså tilsvarende overfor skadelidte, og i det omfang de så har betalt erstatningen, ja, så bliver det så fordelt efter de paragrafer her i paragraf 23, de stykker i 23. Og det skal så ses i sammenhæng med situationen, hvis der så er en forsikring efter paragraf 19, hvad det så påvirker hele forløbet. Hvor mange gange er der selvfølgelig en forsikring, men i modsætning til, hvad mange tror, så er der faktisk ikke noget generelt lovkrav om, at en arbejdsgiver skal have dækket de her ting ved f.eks. en ansvarsforsikring for sine ansatte. I nogle af erhverv er der, men langt fra i alle. Så meget om erstatning og forsikring i denne her omgang.